rigtig, rigtig langt jo. I forhold til at have en brugt Ford Mondeo stationcar, der kører 10-12 km liter. Så du så 34 KML. Den er så fra år 2020. Det vil sige omkring år 2030 der, om 7 år. Om 7 år så bliver sådan en billig også, den falder så markant i værdi jo. Om 7 år vil jeg kunne købe sådan en der, der er 10 år gammel der. År 2020. Periode så 1340. Kroner og så skal jeg lige have fat i min lommeregner. Yes, jeg beklager, mit video er meget så langtrukket, det er fordi jeg er en gammel mand, jeg er enormt søvndrukken. Jeg er enormt søvnig hver morgen, fordi jeg står bare op hver morgen, selvom jeg er mega søvnig og så. Jeg har ikke sovet nok i mange måneder. Så men jeg bliver nødt til bare at stoppe, fordi hvis jeg bare sover, så jeg har lyst til at slukke og sove til klokken 12 et stykke, men så kan jeg så ikke sove næste nat. Og så kommer jeg ind i sådan en rytme, hvor jeg er vågen om natten. Det gør jeg i løbet af en nat. Så vil jeg være vågen hele natten til klokken 5-6 om morgenen, og så sove til klokken 3-4 eftermiddag. Og så kan jeg ikke komme ud af den rytme der. Det gør jeg, fordi jeg er på førtidspension. Jeg lever i min egen lille boble her, min egen lille verden her. I min lejlighed. Jeg er på førtidspension. Jeg skal ikke ud af døren, og jeg skal ikke på arbejde og sådan noget. Så jeg bliver nødt til at være ekstra forsigtig med at komme op om morgenen. Fordi i løbet af 1-2 dage, så er jeg sådan en rytme med, hvor jeg er vågen hele natten. Og sover 6-7 om morgenen, og så sover jeg til klokken 2-3-4 om eftermiddagen. Det har jeg gjort i 2 måneder, jeg ikke kunne sove, så den måde jeg har lykket det på, det er bare at stå op før 9, uanset om jeg sover kl. 5 om morgenen eller kl. 1, eller jeg står op før 9, og det er så ligegyldigt, hvor mange timer jeg sover, eller om jeg slet ikke har sovet. Det gør bare, at jeg er bare enormt søvndrukken hele tiden, så det må jeg også bare leve med. Så skal lige regne ud, 1340. Nej, jeg kan lige så godt lave det nu, fordi jeg er ikke mere vågen i eftermiddag. Det er ikke sådan, at jeg er selvfølgelig mere vågen om 10 timer. Så jeg kan så ikke vente til klokken 10 i aften med at lave det her, når jeg er vågen. For det skal jeg jo til at sove. Tænk på at sove igen, jo. Så det tager mig sådan 10 timer at vågne op. Klokken 9 i aften, så er jeg ved at vågne, så har jeg også været vågen 12 timer. Så jeg begynder at vågne lidt, men på den anden side, jeg kan også sagtens holde mig vågen 24 timer og sådan noget, men det skal jeg jo ikke. Jeg kan godt holde mig vågen halvanden dag eller sådan noget. 13.40 divideret med 12, det er så 112 kroner om måneden. Det er svært at forklare, hvis man ikke har prøvet. Nu forestil dig, at du skulle sidde alene i en lejlighed 10 år. Du skulle sidde og lege. Jeg har jo siddet her 20 år i min lejlighed. Jeg er jo ikke lige her, men jeg sidder snart 11 år i den her lejlighed. Så man sidder i en lejlighed 10 år, hvor man ikke skal på arbejde og ud af døren og sådan noget. Hvor man bor og lever alene. Man har ikke nogen børn og familie. Man skal ikke noget og sådan noget. Så er det altså svært. Det er svært at opretholde en normal døgnrytme. Men det finder folk har jo ikke prøvet det før, de bliver kommet på folkepension jo, når de er 68 eller 70 år, når de går på pension. Så det bliver jo nærmest sådan et chok for dem, hvordan de skal kunne leve deres liv, når de ikke skal op, finder ud af, om de behøver ikke at stå op om morgenen mere. Der er sådan nogle ældre mænd, der har arbejdsmænd og sådan noget, de er vant til at stå op kl. 5-6 om morgenen, de bliver så ved med at stå op kl. 5-6 om morgenen, selvom de ikke skal på arbejde.
de kan slet ikke finde ud af deres liv og sådan noget med at stå op klokken 10 om morgenen. Det er jo nærmest været helt vanvittigt, jo. Sådan en mand, der står op klokken 9 om morgenen. Men altså, jeg går altså ikke seng klokken 8 om aftenen. Det er jo første dag, jeg begynder at vågne og spiller computer og sådan noget. Men jeg skal også ikke spille computer der fra klokken 9 om aftenen til 3 om natten, jo. Det er det, jeg ikke skal, jo. Så prøv lige at se her. Den kan trække 1200 kilo også, og det er jo super meget, jo. Så beklager, det er sådan lidt langtrukken, det hele. Det er fordi, mit liv er, som det er her. Så men nu vil jeg lige hygge mig. Jeg synes, det er vigtigt at få det her med, fordi det er biler, jeg selv kommer til at købe måske om 7 år eller sådan noget. 2030, når de falder ned til omkring 50.000 eller sådan. Jeg tror ikke, de kommer til at køre sådan markant længere. Jeg tror nok, de kommer til at køre i underkanten af 40 km literen. Så, men jeg tror ikke, de kommer til at køre mere end 40 km literen dieselmotor. Det ved jeg ikke, man skal jo aldrig sige aldrig, jo. Der kommer jo mere elektronik og sådan noget, så bliver det måske hybrid. Det bliver sådan nogle meget sådan nogle specielle letvægtsbiler. Specielle super letvægtsbiler og hybrid, som er halvt elektrisk og halvt diesel. Som kører 40 km over 40 km literen på diesel, og så har en elmotor også, og så en meget lille bitte tank der på ja, nærmest 10 liter tank eller sådan. 10 liter diesel, så kan det jo så nej, ikke 10 liter, så kan det jo køre 15 liter eller sådan. 15-20 liter. 20 liter diesel, det er, det kører 40 km liter, kan du stadig køre 800 km. Så den kan så trække 1200 kilo, kan faktisk godt trække sådan en lille campingvogn. Ja, 1200 kilo trækvægt. Men det er altså, det er meget lille, meget lille campingvogn. Så laster den altså pænt meget, laster altså næsten 600 kilo. Laster altså rigtig meget i forhold til sådan en lille bil. Så det er nok den allerbedste bil, man kan købe, som både kan laste en høj lasteevne og kan trække meget og køre sygt langt på literen. Det skulle så bare have været 320 kroner om året i stedet for de der 1340. Så det er sådan en lille rejsebil, den kan godt trække sådan en lille mini campingvogn på 1000 kilo eller sådan. Så lad os se, og så en bred også, på lige sige, den er 1,75 bred. Den er sådan pænt bred også, 1,75. Jeg beklager min, begynder min computer at larme hele videoen. Så det kommer til at gøre næste halv indtil at få købt den nye. Men jeg bruger ikke mine sidste penge, jeg har nogle penge gemt til elregning, jeg har til. Jeg har 2x2.500 til elregning. Så nu, den bruger jeg altså ikke til en ny computer. Jeg har gået og taget min opsparing 10 gange, og jeg har taget 500 kroner en gang imellem og 1000, så der er snart ikke noget tilbage igen. Det kan jeg ikke vide, hvad man gør. Så klager nu larmer den der helt vildt. 175 cm bred. Og den er 400. Jeg vil så lige bare ignorere, at den larmer der. Jeg er godt klar over, at min computer larmer, men hele mit liv er blevet åndssvagt i mange år. Min økonomi er ved at bryde sammen, og jeg er ved at blive gammel og sådan noget. Mine tænder knækker, og jeg nærmer mig 60 år og sådan. Der er økonomisk krise, og der har været coronavirus-pandemi, og nu er der krig i Ukraine, økonomisk krise, inflation og alt muligt andet dårligt hele tiden. Så 143. Ja, det er sådan nærmest, den her nærmest en perfekt bil, jo. Den er nærmest en perfekt bil. Nu kunne lige skrive 41 liter tank. Altså hvis den kan
34, skal sige, den kan køre faktisk, hvis den kunne køre 28, nu ved jeg godt, den larmer meget, men det er sådan en hyggelig computer her. Min computer larmer ekstremt meget, men hele mit liv er blevet åndssvagt de sidste par år. Jeg kan ikke bare købe mig ud af mine problemer, fordi jeg har kæmpe gæld til online-lån og kassekreditter og sådan nogle ting. Så pludselig betaler jeg min husleje og elregning, og står min elregning stadig 200% eller sådan. Så jeg er bare nødt til at ignorere det til lidt hyggeligt, lidt hyggeligt. Det lyder som et svejseapparat og sådan noget. Så håber bare på computer, ligesom sådan en gammel bil også, som også larmer, og man håber bare holder kørende. Så jeg har backup og sådan noget. Jeg har backup mine personlige ting, som crasher en eller anden dag, når jeg starter der, så starter den ikke igen. Så det er jeg godt klar om. Jeg har sådan en reserve, kan fortsætte på den der computer deroppe. Så skål. Jeg tror, den skal åbnes og renses. Jeg vil ikke gøre det selv, fordi jeg ved ikke, hvordan man åbner og lukker. Det er ikke sikkert, at jeg kan få de skruer ind igen. Så jeg begynder heller ikke at skille en eller anden bil af pillion af, sådan noget, fordi jeg er ikke sikker på, at jeg kan få... Ej, jeg begynder ikke at pillion af en bil og skal skifte en bremseskive selv. Og sådan. Ikke alene, så skal jeg være sammen med nogen, der har prøvet det før, og kan samle det igen. Jeg begynder ikke at skille motoren ad og skrue af, oliefilter, køler og alt muligt mærkeligt, og slanger og sådan noget. Ting. Det er ikke sikkert, at jeg lige kan få det ordentligt på igen, jo. Når man gør sådan noget, så er det en god idé at gøre det sammen med nogen, som har forstand på biler, som kan sammen igen. Så kan lære en, hvordan man gør det. Jeg begynder ikke at pille det hele ud og skrue sæderne af og alt muligt og døre og alt muligt mærkeligt af. Det så står jeg der med en bil, jeg ikke kan samle igen. På den anden måde, på den samme måde, så begynder jeg ikke at skille min computer af. Computer af jo. Når jeg ikke kan samle, så virker den jo ikke. Yes, lad os lige smide en cola mere, Christian. Det her videokamera tager nærmest 24 timer at oplade. Så nu har jeg simpelthen lavet video. Snart 35 minutter, og ikke engang på skrevet en bil ned. Jeg beklager meget med det, fordi som jeg hovedet forklarer, mit liv er blevet så åndssvagt. Jeg er mega søvndrukken. Jeg er enormt søvndrukken hver morgen, fordi jeg ikke sover nok i... Jeg har ikke sovet nok i mange måneder. Så det kommer jeg heller ikke til, fordi... Bare sover og sådan noget, jamen så kommer jeg ikke så sover, jeg vågner jeg først, så kommer jeg 3-4 eftermiddag. Og så kan jeg gå tidligere i seng, jamen det har jeg prøvet, men jeg kan bare ikke sove. Jeg har prøvet at gå i seng kl. 4 om eftermiddagen, så lægger jeg bare og klor på kl. 4 om eftermiddagen til kl. 3 i nat, og kan ikke sove alligevel. Så problemet er, at jeg kan ikke falde i søvn. Når jeg først er vågen der kl. 10-11 om aftenen der, jeg kan ikke falde i søvn, sådan lige der kl. 12 eller sådan noget. Hvis jeg nu kunne falde i søvn der mellem 11 og 1, jo, så vil jeg nok kunne sove sådan, det kan jeg så ikke. Men den der Peugeot der, det er jo nærmest en perfekt bil. Fordi den er kører enormt langt på literen. Og den kan både laste flot og kan trække mange kilo. Så det er det, jeg lige kunne huske. Så det vil jeg lige have skrevet op, så jeg selv jeg skal bruge det selv. Den bil, jeg kommer til at købe måske om 2030. Og lave mange 100 timers video med.
Så, men det kommer til at koste en masse penge i brændstof, uanset om bilen kører 20 km literen eller 30 og sådan noget. Man kan så bare køre længere på ens penge. Det er altså ikke sådan, at det er gratis at hente bilen, fordi den kører 30 km på literen. Det koster så bare en lille smule mindre. Det kommer altså til at koste en masse penge alligevel. Bilen koster jo også nogle penge, og det koster også penge i forsikringer og værkstedsbesøg og sådan noget. Så altså fordi bilen kører ekstra langt på literen, jamen så koster det bare lidt mindre brændstof. Så der er jo sådan en forskel, hvis man kører 100.000 km, bilen kører 12 km på liter brændstof, eller 22 jo. Så men nu er jeg ikke lige på vej jorden rundt. Jeg er ikke på vej jorden rundt i bilen. Jeg skal bare lidt rundt i Danmark og Jylland og lidt til Tyskland, men det kan jo så hurtigt blive 10.000 vis af kilometer. Jamen det er jo så spørgsmålet om overhovedet jeg har råd til, uanset hvad det koster, om jeg overhovedet har råd til at ligge og køre rundt i sin bil, jo, fordi du kan godt se, skal vi sige, at den kan køre i hvert fald 25 km literen, jamen så er det jo stadigvæk 100 liter diesel, er jo så 2.500 km. Det er jo så 2.000 kroner, så sin diesel er 20 kroner, så kan jeg køre 2.500 på 2.000. Så skal jeg til at regne 2.500 km. Dividere 2.000. Ja, det er en kroner 25 øre, skal vi sige, at det koster mig en kroner 25 øre per liter diesel, jo, men så er det stadig, hvis jeg skal en tur til Jylland og tilbage igen, så kan jeg jo godt regne med 1000 km. 1000 km gange 1,25, det er jo så 1250 kroner. Altså selvom den er super økonomisk, jamen det vil stadig koste mig 1200 kroner at køre her fra København og tage en weekendtur til Jylland, hvor jeg kører ca. 1000 km. Det vil stadig være 1200 kroner til brændstof. Men på den anden side, så bliver det jo mere økonomisk muligt for mig, når jeg har fået lav førtidspension, fordi så koster det så ikke det dobbelte. Så nu havde sådan en Ford Mondeo, vil koste det dobbelte jo. Hvis jeg havde en Ford Mondeo, der kørte 10-11 km literen eller sådan noget, sådan en benzinbil, så vil brændstofudgiften jo være det dobbelte. Men de andre udgifter er jo det samme, altså brugpengene er jo det samme, plus jeg skal også bruge penge til mad og lommepenge og overnatning er jo også det samme. Så min udgifter til brændstof er jo så halvdelen, jo. Så hvis jeg får sådan en bil her, så er mine udgifter i forhold til sådan en gammel benzinbil, sådan en gammel benzinstationcar med en stor motor, det er jo så halvdelen. Og udgiften til biler er jo så, altså min udgift ved at have en bil og køre rundt i en bil, der er jo så brændstoffet. Det er jo det, der koster jo så. Så det vil være en super god bil til mig, sådan en her. Den er også pæn og sådan noget, men det er jo ikke noget, man skal tænke på det. Altså selvfølgelig skal jeg ikke købe en bil, man synes, der er mega grim. Men den er jo ikke grim på den. Det er jo ikke sådan en mærkelig, eller en totalt mærkelig bil, der er designet sådan noget så totalt mærkeligt. Men det er bare en almindelig pæn bil. Så man, så nogle biler ser jo sygt mærkeligt ud. Der er nogle få, der ser helt mærkeligt ud. Så det er bare en ganske almindelig pæn bil. Også pæn ind i, og så kan sagtens så køre den langt. Nu er vi færdige med at skrive ned på den. Vi kan lige have den åben her. Men der er ikke så mange af de der, der er på sådan en Opel Corsa her. Men den slår altså, jeg kan godt se på at køre det samme literen. Hvis man næsten tror, at det er samme motor, de har lavet alle sammen. De kører 34,4. Det er sådan lidt mærkeligt, at de alle sammen kører 34,4, både, man skulle næsten tro, at de har samme motor. Nej, både Peugeot og Opel, men det har nok godt været noget at gøre med, det er samme motor måske, fordi der er en Stellantis, der er de firmaer, der de ejer de samme mærker. Altså måske Peugeot og Opel kan være det der Stellantis firma, der arbejder eller ikke arbejder, der ejer de der firmaer. Det er bare det mærkeligt, både Peugeot og Opel kører nok det samme på literen. Og det gør Citroën C3 også.
så kører nøjagtigt 34-4, ikke noget med 34-5 eller 34-2, nøjagtigt 34-4 på Citroën. Det kan måske være det samme motor, der sidder i alle tre. Så det er sådan